så stærkere end mig i sengen. Nej. Hvorfor slår jeg mig selv i hovedet? Ja. Nej, stop det! No! Stop den. Stop den. Stop det! Undskyld, at vi dossede. Men det var dig, bare fordi jeg slog dig, så blev du sur. Ja. Kan du huske, da vi lavede det der, du ved, trampolin? Nej, da vi, du ved godt, du ved det der. Da vi gyngede. Nej, da vi bollede. Nej, vi har ikke bollet endnu. Da vi lavede ostemader. Da vi lavede ostemader. Og hvor vi gav din far drikkepenge. For hans egen spareting.